Er det bedre nu, Steif? Jamen, jeg fandt ud af, at jeg bare kunne skrue ned for dig også. Det gør jeg nu. Jeg troede, jeg kunne bruge 2 gange. Hold op, mand. Ben. Hvad tror vi, den gør? Tror du, man kan begrave den? Jeg har Magic Bean her. Smid den i jo. Ja, det tænker jeg også. Lige her, det er fandme god. Tror ikke, skal du ikke høvle den i? Nej, skulle man ikke. Nå, man skal bare råbe af den. Nemt. Han laver kaffe om natten. For satan! Hold da Jeg glæder dig en bananskrald for helvede. Værsgo. Ej, hvorfor forstår jeg ikke det? Var det en, jeg havde spist, eller hvad? Ja, det var sgu da så. Jeg blev fandme bare rej. Lige pludselig så jeg bare himlen, så jeg bare, hvad fanden foregår? Kæft, Ej, det vil jeg gerne se. Med. Jeg tager en med. Det lød kraftedme jo. Det er ligesom i gang, mor hun blev dreng. Ingen far. Jeg var jeg har en bananskrald med. Yippie! Nå. Nu ligger Så. han hernede, så går jeg fandme ned og træder ind. Bang! Now watch and learn. Here's the deal. You slip and slide from this banana peel. Bananskræt. Hold da kæft. Shit. Hvor fanden er du hen? Jeg er helt nede i bunden igen. Shit! Han er tilbage på det gamle. Er du også væk nu, Mikkel? Nej. Nå. Kom nu ind! Nej! Og de har bare ikke fikset den bug i 400 år. For helvede, Mike. Kom nu ind! Kæft, det var godt.